Velkommen til Dansk FIFA-liga.dk. Det her er den første video i en serie, som er tiltænkt som en slags miniguide til dig som ny her på Dansk FIFA-liga. I den første episode vil vi fokusere på, hvordan du tilmelder dig vores hovedturnering. Det er gratis at deltage i turneringen, så alle der har lyst til at deltage kan frit tilmelde sig. Når der er åben for tilmelding til en ny sæson, så vil der være en grøn knap heroppe i højre hjørne, hvor der står tilmelding. Der trykker du. Hvis det er din første sæson, så starter du i oprykningsrækken. Når du rykker op for oprykningsrækken, så vil du kunne deltage i pokalturneringen. Du vil derfor ikke kunne tilmelde dig pokalturneringen, hvis ikke du har gennemført den forrige sæson endnu. I hovedturneringen, som du lige nu er ved at tilmelde dig, vil der aldrig være to ens hold i samme pulje. Det er ganske enkelt for at gøre det sjovere for deltagerne. Du skal vælge, hvilke 12 hold du allerhelst vil spille med. Du skal vælge holdene i den rækkefølge, som du helst vil spille med dem. Det vil sige, det hold du allerhelst vil tildeles, skal vælges først. I det her tilfælde vælger vi Barcelona som første prioritet. Fordelingen af hold i oprykningsrækken, som du starter i, sker ved lodtrækning. Det vil sige, at vores turneringssystem udvælger en deltager i det pulje, som er førstevælger, og som dermed får sin første prioritet opfyldt. Derefter, hvem der bliver andenvælger. Andenvælgeren får sin første prioritet opfyldt, hvis ikke det er taget endnu. Hvis det er tilfældet, så vil han få sin anden prioritet opfyldt, og sådan fortsætter turneringssystemet, indtil alle deltagere i en pulje har fået tildelt et hold. Det hold du tildeles, skal du spille med hele sæsonen, og det kan ikke ændres. Du skal hver eneste sæson vælge 12 hold, det vil sige, at du ikke nødvendigvis kommer til at spille med det samme hold sæson efter sæson. Vi håber, at den her lille video har været med til at få dig lidt i gang. Det var forhåbentlig ikke så længe før vi lægger den næste lille video op. Velkommen til.